et tema, vi har kørt om slotte, og det er 80'erne og 80'erne, der har kørt et tema. Og det er kørt over 1,5 måned. I forløbet der har vi blandt andet været på stranden og samlet sten, som vi brugt til et slot, som vist nok står herinde i kælderen. Der er nogen, der har været på Koldinghus. Der er nogen, der har været på tur på Volden i Fredericia. Og Nikolaj for børn. Og på biblioteket og lånt bøger om slotte og prinsesser og så videre. Der er blevet lavet grave, der hænger inde. Og slotte er der på stuerne. Og nede ved garderoben der er der tegninger, som illustrerer den her historie om de 3 små soldater. Og så har vi selvfølgelig også lavet rekvisitter til vores lille forestilling her. Og så i dag, der har vi fået myrerne til at komme og hjælpe os med at synge kor. Så det er vi rigtig glade for. Bagefter, der vil der være kaffe og te i kælderen. Og så er der knækbrød, som børnene har været med til at bage. Og der er altså 2 banæse. Ved du det? Er vi klar alle sammen?